Jamen, god eftermiddag og velkommen her i Aftenborg. Jørgen Nielsen er langt spiller her de næste tre timer. Ikke uafbrudt. Der bliver lidt tid mellem numrene og der også pauser. Men vi glæder os til at underholde jer og det første nummer bliver gode gamle Alexander's Ragtime Band. Med os. Thank you.
Alexanders Ragtime Band.